Okay, jeg har endelig fundet ud af, hvad jeg skal gøre med den her kanal, fordi at, som I nok ved, så stoppede Freja. Og før det havde jeg også tænkt på at stoppe, men jeg har ligesom ikke sådan ligesom gjort det. Altså jeg har ikke taget skridtet og sagt stop. Men det gør jeg endelig, fordi at, jeg slukker den her kanal. Jeg lukker og slukker. Jeg stopper den her kanal. Ikke sådan. Der er ikke, altså det er ikke noget. Jeg stopper ikke på YouTube, jeg stopper bare på den her kanal. Okay, mit hår det fucker totalt op lige nu. Jeg stopper af den grund, der er, at jeg har ændret mig rigtig meget. I hele det her, hele 7. klasse har jeg ændret mig rigtig meget. Også hele den her sommerferie har jeg ændret mig, fordi jeg har lært, at man ikke, at for det første, at penge ikke bare, de kommer flyvende ind af vinduet, altså. De hænger ikke bare på træer. Man skal passe på, hvordan man bruger sine penge på. Det har jeg lært i den her sommer. Rigtig meget. Og så har jeg også, siden vi startede på YouTube, mig og Freja. For satan. Siden vi startede på YouTube i, jeg kan ikke huske, når det var, vi startede der. Det er et stykke tid siden, men 2 år eller sådan noget. 1-2 år. Tiden går rigtig hurtigt, føler jeg. Det er 1 eller 2 år siden, at vi startede. Og der var jeg en helt anden pige. Jeg synes, det var pænt at gå med foundation og stil. Det er pænt, altså det er pænt, men jeg synes, det var pænt. Altså man skulle gå med det hver dag, ellers var det bare grimt. Ellers var jeg bare grim. Jeg var bare grim, hvis jeg ikke gik med foundation, concealer, øjenskygge, eyeliner. Hvad hedder sådan noget, mascara, altså jeg gør altid med mascara, men sådan rigtig meget mascara, og så ikke foundation, det er på så langt, der er det nogensinde komme, hvad hedder sådan noget, rigtig meget lipgloss, så og jeg skulle have glattet hår hver dag, ellers var mit hår bare grimt, og mit hår, det har nogle mærkelige krøller, så derfor bliver jeg nødt til at glatte mit pandehår. Men jeg skulle også glatte det andet, for ellers var det bare grimt. Men nu har jeg ligesom sådan vendt mig til, okay, jeg må leve med mine krøller, fordi jeg har naturlige krøller, så jeg kan ikke gøre så meget andet end at bare leve nu, mindre jeg gerne vil udlægge mit hår. Og jeg synes, det var pænt, hvis jeg gad vildt godt at have de der helt hvide hår, som nogen har i dag. Altså, det er ikke grimt, synes jeg, men det ødelægger håret så meget. Så derfor så ville jeg gerne have det, men det måtte jeg ikke. Men jeg fik lov til at afblege mit hår. Jeg fik lov til at afblege mit hår. Hvilket var en rigtig stor fejl, jeg gjorde. Og jeg gjorde det ikke bare én gang, jeg gjorde det flere gange. Altså det nåede ikke at blive hvidt, vel? Jeg gjorde det bare sådan, så hele hårfarven var sådan. Så hvis der man kigger på mit hår, det er lidt svært at se, fordi jeg optager på min webcam lige nu, men jeg prøver sådan at finde en ordentlig vinkel. Så du ser, det er meget lysere end hernede, end der heroppe, fordi at, jeg har afbladet det. Men det er ret svært, fordi der er rimelig meget mørke. Okay, der var lige nogle mærkelige mennesker ude foran mit hus. Ja, men jeg kan lige hurtigt sætte et billede ind af mig, hvordan jeg så ud for dengang, og der kan I ligesom selv vælge. Så I ligesom godt se, at både med der er et billede, hvor man kan se, hvor meget jeg har smadret mit hår, og så er der et billede, hvor meget jeg har smadret eller hvor meget jeg har taget makeup på, så det kommer lige her. Ja, som I kan nok kunne se, så er mit hår rimelig meget ødelagt, og jeg gik med rimelig meget makeup. Det billede så med makeup, der havde jeg godt nok ikke, der var nogle dage, der var værre end det, men det er fordi jeg sad og kiggede på Facebook i går med gamle billeder, og så var der lige det billede, hvor jeg lige kunne se, at der var en slem. Men jeg laver så en ny kanal, som hvad hedder sådan noget, som bliver meget anderledes end den her kanal. Der bliver ikke beauty-video, der bliver ikke rototur, der bliver ikke noget sådan, se ikke mig, jeg kan gå med makeup, det kommer der ikke mere. Fordi det gider jeg ikke mere. Der kan komme måske en gang imellem lige lidt. Ellers kommer der bare sådan, hvad hedder sådan noget. God, det regner. Ellers kommer der kun lyrics til sang og sådan noget. Så jeg håber I forstår mig, og jeg sætter et link hernede til kanalen, hvis I har lyst til at fortsætte med at
være med i mit liv, agtigt noget. Så det håber jeg, I vil, fordi at, jeg er ikke færdig med YouTube. Jeg har været her i rigtig lang tid, så nu går jeg ikke allerede. Men jeg skal nok sætte link dernede i description, hvor I kan gå ind på kanalen, og så der er ikke kommet nogen video endnu, men der skal nok komme det. Jeg kan ikke lade mig kigge på regn, jeg elsker regn. Men der er ikke kommet nogen video nu, men det skal nok komme, bare roligt. Jeg tror jeg sætter dem ned efter den her video, så laver jeg lige en video. Så det var alt for mig for den her omgang. Og der kommer ikke flere videoer. Der kommer ikke flere videoer overhovedet på den her kanal. Jeg lader den lige stå lidt, altså selve kanalen. Jeg lader den lige stå lidt. Og så sletter jeg den en gang efter sommerferien, tror jeg. Eller også kan det være, at jeg glemmer at slette den, og så er den der. Er den her bare. Men hej for altid.